vi snakker scenografi nu. Ja. Fordi at scenografi er i virkeligheden på film så meget, meget bredt. Ja. For det er jo lige så meget location som altså alt, hvad der står foran kameraet. Ja. Hvordan tager man stilling til det på teateret, og hvordan tager man stilling til det på filmen? Altså jeg gør det, jeg storyboarder meget på teateret. Det ved jeg ikke, om mange instruktører gør, men det gør jeg. Altså jeg bruger, altså for mig er det afsindigt afgørende scenografien, fordi at, det er jo også lidt fotograferingen, det er jo framingen. Altså det er jo der, hvor man, det er selvfølgelig i hvert fald univers er det i, og det skal ligesom være en tredimensionel fortolkning, hvor når man går ind i rummet og bruger det, så er det det sande, det rigtige for scenen, og det er ligesom et godt af alle idéerne, der kommer, vil være organisk og være rigtige i forhold til grundidéen med scenen. Så derfor så storyboarder jeg, tegner på det samme storyboard. Og når jeg ankommer, så har jeg gjort det så godt jeg kan, når jeg kommer til prøven, så, som jeg tror det er. Og så undervejs, når jeg så sidder til prøven, så bliver jeg klogere på nogle scener. Derfor synes jeg, det var sindssygt skægt og inspirerende at skulle lede efter location på viseverden, fordi vi kører rundt og kigger på boligblokke, og hvor meget virkeligheden giver tilbage. Gud, så er der den række flagstænger, gud, så kommer der idéer. Altså, det giver mig idéer, ikke? Ja. Og det er jo enormt taknemmeligt og spændende. Til gengæld er jeg så også bundet af den realisme, at hvis jeg har et boligblok, der ser sådan ud, så ser vejen sådan ud, så kan du ikke bygge det hele om, jo. Nej. Hvis du har lyst til, at hans hus, det ligger lige præcis ved vejen, det kan du ikke, hvis den ikke gør det. I filmmanuskript har jeg erfaring for, der er scenografien alligevel antydet kraftigt i kraft af miljøet og det ene og det andet taget, når du læser historien. Mm. Men når du så læser et teaterstykke, altså, ja, der kan stå jo tit, nemt, det er rigtigt, der står bare sådan noget, det er en køben altså, og sådan noget. Ikke? Og så er vi jo i på teater, vi er jo for fine til bare at sige, at det er godt, at det er et eller andet, det er sådan noget kitchen sink, det foregår i Brøndshøj. Jeg er da ligeglad, hvis der står, at hvordan vil man bo i Brøndshøj, eller i sådan et arbejderklassemiljø i 50'erne. Så det kan jeg føle mig meget fri af på teateret. Sådan. Det er jeg ligeglad med. Lys. Ja. Fordi, altså nu kan vi jo godt både tale det der, taget det der, det er jo scenografi stadigvæk. Ja. Ja. Og så er det, altså lys på filmen, det bruger man jo så for det første, at man kan eksponere filmen. Ja. Og selvfølgelig til at lave stemninger med. Men jeg har indtryk af, at på teateret bruger man det også som et nye virkemiddel til, hvor skal du lægge koncentrationen? Det er helt sikkert. Altså at klippe historien. Klart, helt klart. Altså, det, altså, fordi vi har det der store totalbillede hele tiden i teorien, kan man sige. Ja. Vi skal jo også kunne, eller jeg arbejder meget med nærbilledet totalt. Jeg arbejder også med, at selvfølgelig fokus, og nogle gange vil jeg gerne have følelsen af at komme i et nærbillede. Og for at gøre det, der har jeg for eksempel lys som en mulighed. Ikke? Ja. Jeg havde for eksempel på operan, skulle jeg lave Brødrene Løvehjerte, og der er kæmpe optrin med 50 mennesker, kæmpe slagmark, og på et tidspunkt bliver bedstefaren skudt, eller en pil i brystet på bedstefaren. Hvad skal man så gøre? Altså der er jeg jo lidt for fin til at slukke lyset fra alle de andre, og lave en spot og slå og så og gøre sådan noget. Det synes jeg ikke er så godt. Men til gengæld bliver jeg nødt til at få alle til at, hvad skal man sige, det er hvad de ender gang i, bliver nødt til at være en pause i deres spil, for vi kan se pilen ramme bedstefaren. Vi skal jo kigge derover på scenen. Ja. Jeg forstår ikke det der, fryser folk så? Det kunne så være, at man siger, frys. Hvad gjorde de der i den scene der? Det gjorde man så, lige på det, jeg kom bare til at tænke på det sted, som var et alternativ til at gøre det med lys. Så på det sted vil de vide på den tak, lalalala, det var jo en opera, her kommer pilen, og du ved, at der er et frys i deres bevægelse, så fryser de. I så stopper de. 2-3 sekunder eller det? Det bliver man nødt til. Er det noget, folk bemærker? Altså, hvis jeg skal vise en pil, der rammer en mand ud af 75, der står oppe på scenen, store scenen, så skal det jo gøre lidt, for man kan men se. Men så er det alligevel lang tid, du holder den så? Jamen, så holder jeg den sådan der bum, og så skal det også være, at jeg også laver et lysskift, hvis det skal være tydeligt. Og så det gør jeg, så hæver jeg lyset der og sænker det andet. Og så ser man, pilen rammer, han falder død, og bum, vi bare løber over dem. Men er det tricks, man bruger på teater? Det der med det at lige stoppe spillet, hvis du vil have flyttet fokus. Ja, bestemt. Ja. Det er et af mange redskaber til at skabe fokus. Ja. Det må jeg have masser af. Ikke? Er det noget, jeg ikke oplever? Eller? Har du aldrig set sådan noget? Jo, men jeg har godt set det. Men jeg synes, det er skide smart, hvis jeg ikke opdager det. Ja, det er selvfølgelig ekstra meget, at det er noget, som bare er fortællingen. Du bare kan mærke til bedstefaren bliver skudt. Ja, præcis. Ved ja, du gør det som sagt mere eller mindre tydeligt, men det bliver man jo nødt til som instruktør på teateret, at kunne skabe fokus og bestemme over, hvad skal vi kigge på? Ja. Og der har vi lyset, og selvfølgelig også stemningen.